Dette er Radio 24/7. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Ja, det virker som om, at det meste går lidt despacito derovre i Puerto Rico. Økonomien rykker sig i hvert fald ikke særlig meget ud af stedet, og landet er nu i så græsklignende bundløs gæld, at der ikke er meget håb i sigte. Og måske derfor sendte vælgerne i det karibiske ø-samfund en tydelig besked afsted til Washington D.C. i weekenden. De ønsker for over 97% vedkommende at blive en rigtig delstat i USA og ikke fortsætte med deres status som amerikansk såkaldt overseas territory, en status som de har haft siden den spansk-amerikanske krig i 1898. Men chancerne for at blive USA's 51. stat er imidlertid ikke så store, det fortæller Lars Christensen, som er økonom og direktør i firmaet Market and Money Advisory. Jamen, der er jo mange årsager til det. Der er selvfølgelig en historisk, der er jo en ting mellem Puerto Rico og USA. Og de facto er landet jo en del af USA, har været det i årtier. Men når det så er sagt, så er lysten til at blive rigtig amerikansk stat taget til i forbindelse med, at den økonomiske krise i Puerto Rico, som jo nu nærmer sig sit 10. år, er blevet forværret. Det er sådan, at Puerto Ricos regering længe har været på kanten af statsbankerot og meget, meget gerne vil have en hjælpende hånd fra den amerikanske federale regering. Hvorfor står det så grelt til med Puerto Ricos økonomi? Der er mange årsager, men en af årsagerne er, at vi før 2008 så et relativt stort boom i Puerto Rico, blandt andet drevet af, at amerikanske investorer fik særlige skattefordele ved at investere i Puerto Rico. Og det lukkede en del investorer ind til Puerto Rico, som nok pustede en vis boble op. Det andet, der er sket, det er, at minimumslønningerne i Puerto Rico er blevet sat ganske kraftigt op over en længere periode. Det er sådan, at Puerto Ricos minimumslønninger bestemt er det amerikanske niveau, men det gennemsnitlige indkomstniveau i Puerto Rico er meget, meget lavere end i USA. Og derfor så må man så sige, at Puerto Rico er blevet ganske ukonkurrencedygtig. På mange måder minder den situation om situationen, vi har i Europa med et land som Grækenland, som også er en valutaunion med resten af Europa, men altså har et lavere produktivitetsniveau, og det har bare haft svært ved at komme igennem krig. Det er femte gang siden 1950, at portorikanerne stemmer i sådan en vejledende folkeafstemning. Du siger, at der ikke er udsigt til, at man denne gang siger, nå ja, men så kom. Er det alene på grund af økonomien, eller har man simpelthen ikke, altså har man nogle andre årsager, tror du, i USA til det? Nej, altså man kan jo sige, at Puerto Ricos status er noget specielt. Puerto Rico er på mange måder jo en del af USA. Det betyder, at portorikanere frit kan bosætte sig i resten af USA. Man har en del af valutaområdet, man har fælles udenrigspolitik, fælles forsvarspolitik osv. Så på den måde er Puerto Rico jo en del af USA. Men man kan sige, at i den nuværende situation, så er det jo sådan, at et medlemskab, at hvis Puerto Rico bliver en stat, jamen så følger der automatisk næsten i en regning til de amerikanske skatteborgere med, altså at man skal redde Puerto Rico for den truende statsbankerot, som landet står overfor. Og det er selvfølgelig det store problem. Jeg har svært ved at se, at en kongresmedlem fra Californien eller fra Texas kan gå hjem og sige til sine vælgere lokalt, vi tog Puerto Rico med, fordi de har behov for nogle penge. Den bliver svær at sælge i dagens USA. Og så er der selvfølgelig også en diskussion om immigration, som vi har haft i USA, som er taget til under Donald Trump. Nu er det sådan, at portorikanerne jo for det første er relativt velintegreret i det amerikanske arbejdsmarked. Der er masser af portorikanere i fastlands-USA.
Og de har fri adgang til USA, for på den måde er Puerto Rico en del af USA. Man kan så modsat sige, at en del af den immigration, vi nu ser fra Puerto Rico til USA, afspejler netop øens eller landets nuværende krig. Lars Christensen, du rådgiver jo blandt andet stater, og hvis nu for eksempel er lederen af senatet i Puerto Rico, Tomás Rivera Schatz, så han nu kom og sagde, på hør, vi er i et, altså vi har nogle problemer her. Hvad er det bedste, vi kan gøre som ø-samfund? Jamen for mig at se, så er der forskellige muligheder. Den ene mulighed var selvfølgelig at få sin egen valuta. Og det ville så svare til, at på samme måde som Grækenland skulle træde ud af euroen. Det er velkendt, at det er ikke noget, man bare lige gør. Men reelt set, så burde Puerto Rico have haft sin egen valuta. Når det nu ikke nødvendigvis er muligt, så er det også vigtigt, at man forholder sig til de strukturelle problemer, man har på Puerto Rico. Og der har været en række økonomiske kommissioner over de sidste 10 år, der har kigget på Puerto Ricos økonomiske situation. Og anbefalingen har i høj grad været at gøre noget i forhold til arbejdsmarkedslovgivningen og i forhold til de sociale ydelser. Og det bliver man simpelthen nødt til at gøre noget ved. Og så er det jo så også oplagt, at man bliver nødt til at forhandle en eller anden form for gældsaftale på plads med de kreditorer, man har. Det er en proces, der er i gang, men rent forfatningsmæssigt, så er det ikke muligt for Puerto Ricos regering og defaulte, som man siger på engelsk, altså ikke betale sin regning eller få en gældsafskrivning. Det er simpelthen juridisk har det været svært. Så der har været nogle forhindringer i forhold til at forhandle sådan en gældsaftale på plads. Og så er der jo selvfølgelig tale om rigtig mange kreditmodparter, som ikke nødvendigvis alle vil acceptere en gældsnedskrivelse. Men for mig at se, så er kombinationen af massive strukturreformer på arbejdsmarkedet kombineret med en eller anden form for gældsaftale vejen frem. Og det er også det, som man har arbejdet på de sidste 5-6 år, men det har gået trægt. Og det er klart, at hvis man var en del af USA, en almindelig stat, så at sige, så vil det blive lettere. Men lige nu for mig at se, så er det nok en mere farbar vej, at man får en støtte fra USA, fra den federale regering, til at få løst de her problemer, men bliver i den nuværende forfatningsmæssige setup, hvor at Puerto Rico ikke er en fuld almindelig stat. Det har jeg svært ved at se, at man kan politisk få igennem i USA lige nu. Og det er for salg det, Lars Christensen, som er økonom og direktør i firmaet Market and Money Advisory.